så fandt vi en hårfarve til mit hår. Yes. Så Nadia er lige ved at blande. Har du prøvet sådan noget før, Nadia? Jeg har prøvet det mange gange. Vi fandt noget Netto. Normalt så bruger jeg jo ellers min frisør. Men nu er det søndag, og jeg kan ikke vente, og frisøren er lukket, og jeg er træt af mine grå hår. Så nu skal Nadia farve mit hår. Men du har også selv farvet dit hår før tiden, ikke? Det har jeg. Jeg stoler på dig, Nadia. Husk, jeg ikke må få det i øjnene, ikke? Ja. Spændende. Ja. Nadia, som sagt, er ved at blande hårfarven nu. Og jeg skal være mørkhåret. Hvad hedder farven? Den hedder Gyldenbro. Gyldenbro. Og I kan se mig her. Jeg tror egentlig, at Gyldenbroen er meget fint til mit hår. Det bliver spændende. Har du egentlig aldrig overvejet ved frisør? Nej. Faktisk ikke. Du har jo egentlig altid godt kunne lide sådan noget med hår og... Ja, altså det er jo meget. Men det har jeg faktisk ikke rigtig tænkt over. Nej. Det er bare fordi, jeg husker en gang, da jeg selv gjorde det for mange år siden, ikke? At der skulle man gøre hår fugtigt først. Ja, men det skal du ikke her. Nej. Det virker lidt tyndt i den. Ja, det skal lige plads sammen. Okay. Og de to breve, der ligger der, det skal du bruge, når du går i bad. Hva? Efterbehandling balsam. Altså, skal jeg så putte shampoo hår, og så det der som balsam? Ja, du kan starte med at putte shampoo i og skylle shampooen ud. Ja. Og så det der i, det gør hår fantastisk. Jeg tror faktisk, du skal bruge den, når du skyller mit hår ud. Skal jeg skylle dit hår? Ja, det skal du da. Okay, så skal jeg nok. Og så tror jeg, at du skal putte det bagefter, skal du ikke? Jo. Jeg glemmer det for meget, det lugter, ikke? Jo. Men det er altid noget, jeg ikke skal afblege mit hår. Mm. Altså afblejning tror jeg er meget værd. Læser du? Tror du må ikke være metal til den her skål heller ikke? Nej. Så også, man skal røre det godt. Stinker det? Men det er ved at blive rigtig farvecreme nu, kan man se. Er det blevet lidt tykkere i det? Mm, kan du se det? Ja. Jeg tror også, man skal røre det rigtig godt. Så jeg tænker, jeg bruger den ene pensel til at røre det godt igennem, og den anden til at farve. Okay. Men normalt så bruger jeg mest. Jeg har prøvet det her en gang før. For normalt så er det sådan en dunk. Ja. Men du kan risikere, når du køber det, at det er sådan en, der skal blandes i en skål. Okay. Så det finder vi bare ud af. Det er spændende for det håret. Jeg håber, det bliver pænt. Jeg plejer jo at bruge en frisør, men nu kan jeg altså ikke vente mere. Så er Nadia i gang med at farve mit hår. Ja. Kan du godt se, at jeg er ved at blive lidt grå håret? Det er ikke så galt, synes jeg. Jo. Og hvor lang tid skal jeg så sidde med det? Når jeg er færdig med at putte det, så skal du sidde i en halv time. Okay. Så det er ikke så galt. Men det... Der står også et dækket gråt hår, og det er jeg glad for. Det skulle det meget gerne. Åh, det bliver den rigtige hårfarve. Så er det bare helt orange hår lige nu. Det håber jeg ikke. Du virker god til det. Tak. Har du kun gjort det med dig selv en gang? Jeg synes tit, du har farvet. Nej, jeg har kun prøvet en gang før, hvor det med pensel her. Nå. Altså det normale dunke. Ja, men det var det også, da jeg gjorde det en gang. Jeg har altså meget idé om, hvordan man gør, ikke? Altså jeg har jo fået for hår rigtig mange gange også hos frisøren. Mm. Så jeg har ligesom en fornemmelse af, hvordan de får taget hele bunden og sådan noget. Hej. Hej. Hvad laver I? Mormor er ved at få farvet hår. Ej, det er meget, meget, meget fedt. Ja, det er fedt. Hej, hej. Hej, hej. Hvad laver I dog?
Vi farver hår, skal vi? Hvad var du? Jeg håber, Sofia med ikke. Sofia føler sig. Ja, det håber jeg også. Tror jeg, hun er. Hun havde fundet mig i søgering ude på trampolinen. Jamen, var det ikke, at der var væk længe? Jo. Og Thomas havde givet ret meget for dyreringen med hjerte, han har købt til dem alle. Nå. Jeg har også taget min ørering ud. Ja, det er meget godt. Eller... Jo, det er meget fint. Det føles faktisk dejligt, når du gør det. Jeg er lige ved at føle sjov. Er det rigtigt? Det er nok, fordi jeg er ved at løbe 5 km. Ja. Så kan du godt lige... Så bliver jeg lidt træt. Tag bare en lur. Det er fint med mig, hvis du tager en lur. Ej, Nadia, jeg er så for totalt kløet. Du skal altså bare tage fat i min hovedbånd. Åh, det er dejligt. Nadia, hvordan det lyder. Men det er som om, det klør. Ja, det gør det også. Og for det her hår, for jeg er så for totalt kløet. Der er ikke noget bedre, end når man har fået det i, at man lige skal massere os lidt. Mm, det er dejligt. Så, men jeg skal lige høre, selvom du har lidt hold i nakken, ikke? Mm. Kan du så bøje hovedet fremad, så jeg kan få lagt noget i nakken? Jeg prøver. Og jeg ligger det. Ja, ej, nu sidder jeg lige her og venter dig. Det siger, at det går en halv time, før jeg må skylde ud. Og det klør så meget med en hovedbånd. Ja, må jeg lige se, hvor langt dit hår er? Okay, Susan. Åh, Carla ligger og sover ved dig, Nadia. Nadia, er du færdig med at sætte et billede af dig selv? Jeg har pretty, og jeg er. Ej, du ser smuk ud, skat. Det gør du. Sidder du med Milla? Ej, hvor er Nemo? Hvor er Nemo henne, Nadia? Hvorfor gemmer hun så? Ja. Ej, det er så flot. Er du glad for det? Det er så flot. Og nu håber jeg også bare, at mit hår bliver flot, når jeg skal skylle det her om lidt. Ej, skal I finde blommer? Ja, det er til retten. Man kan have saftis. Åh, men jeg kan godt se, at der er blommer på træet. Der er bare 4 blommer. Jeg vil prøve for noget saft. Hold i. Ikke salt. Okay, I skal gøre sådan, at det hele fylder. Jo. Det saft er godt. Vi leger. Ja. Så er det min tur. Hold i. Nej, hold i. Det er ikke hvad er det? Det er noget, jeg får lagt her, men får det i. Nå, Sofia. Ja, og dem, der ikke får lagt her, det bliver lidt ærgerligt. Og mig, hun har fået 2 lagt her i... Og hun har fået 0. Nå, hvem har I fået lagt her af? Ja, Sofia, hun det er hende, der lager mad. Og hun bliver ved med tit. Så vi ved i hvert fald en, der lagt her i. Ja. Åh, så får I en overraskelse. Ja, og så skal vi vælge, hvad for en skål, vi gerne vil have. Åh. Ej, hvor hyggeligt. Okay, nu tager du hunden. Ej, putter du også blommen i? Ja. Det stemmer. Nå. Okay, jeg mener nogle flere. Nej, det er ikke fint. Det er fint. Hvor hyggeligt, Leia. Jeg vil have en du. Så det her. Hej, skud. Ja. Gå. Hej. Du får en til 3. Skud. Hej, det var dig. Det er dig, der får lagt ud. Ja. Jeg sidder lige her med farvet hår og stadigvæk, og lige om lidt, så skal jeg ind til Nadia og skylle det ud. De samler blommer, Nadia. Har du set vores blommetræ? Nej! Prøv at vise til Maja, Maja, hun fik den slagt hår, men der var bare sand i og sand i og sand i. Det var da også min. Nå. Slagt hår og blive væk. Nå, er du sød, Holly. Har du vist? Har du vist? Har I vist Nadia? Har I vist Nadia blommetræet? Ja, er der ikke mange blommer? Prøv at gå hen og kigge, Nadia. Der er så mange blommer. Der var ikke noget.
Den her gang får en lille. Det var da helt vildt. Og I må ikke kigge. Nej, så vil den samme. Nej, det er, du styrer på, hvornår det skal vaske så. Skal vaske så ud nu, faktisk? Jamen, så kommer jeg ind. Nå. Så er det med at få det ud. Nej, jeg får lige nogle flammer. Okay. Og jeg vælger den blå nu. Okay. Det er bare det gang, jeg selv farvede stoler til, at man skulle vente 5 minutter mere for at være sikker på, at det dækkede helt gråt hår. Det gør heller ikke, det gør heller ikke noget, at det er 40 minutter. Nej. De leger sådan en rigtig god leg, Nadia. I er søde, til, I er søde ved hinanden. Og det er også godt, I leger med Sofia. Amalie, Amalie, det er også godt, I husker Sofia. Jeg var bange for, hvis Sofia følte sig udenfor. Det gør du ikke mere, vel, Sofia? Er du ved at lave mad til dem? Ja, jeg tror, det er skuffende. Åh, ja. Er det hårdt at have så stor familie at lave mad til? Jeg tror, de leger med blommerne, Nadia. Hvor hyggeligt. Vi leger med legetøj. Og i morgen, så skal man... Nej, nej, så må man ikke sige til sin mormor. Man må ikke sige til sin mormor. Og i morgen, så skal Maja, Sofia og SFO. Og skal du i børnehave i morgen, Holly? Nej, Holly holder ferie. Nej, Holly har ferie en hel uge, ja. Nå, jeg har min lille fod. Hvad sker der? Pas nu på, ikke du falder baglængs, Holly. Nej, jeg tror, hun spiller skuespil. Nå, kan jeg lige se... Kan jeg sige hej, hej? Hej, hej.